expensive. Laver vi lyserød. Og sætter bare prisen op. Til 50.000, og så tager vi budget. Skal ikke være lyserød. Den røde og lyserød er expensive. Her 60.000 midrange. De der 30. Der er ikke nogen af dem produktion. Lige save en gang. Og change shadow. Ja, du siger, vi laver 3 budget. Nå, vi laver bare det samme. 2 budget. Inexpensive. Nej, 3 budget, 2 midrange, 1 expensive. På den måde, man kan sådan styre lidt. Så lad os add en expensive. 3, 2 af dem. Så det er sådan lidt, det er lidt snyd. Jamen, så viser den, hvad den laver der. Altså, den laver produktionssættet, sedan budget. Laver op 3 af dem. De røde er så midrange, pink, eller lyserøde nu det hedder, er så en expensive. Der er så bare ikke noget som helst på. Altså det er bare prisen, der gør, at den er expensive. Så der er midrange, den laver der. Og det er så den næste. En budget, det laver næste. Så laver den 2 sedan midrange. Skulle vi næsten også, lad os stoppe igen, så skulle vi næsten lave den sidste snydebi. Kopierer vi den der. Create. Jeg kalder mig simpelthen, det er en luxury. Altså, der er ikke noget forskel, budget og luxury er det samme. Det eneste forskel, det er prisen, men det ved spillet nok ikke. Sedan. L-U. X, U, R, Y. Den skal være gul. De siger, den der budget skal heller ikke være gul. De siger, den er rød. Og den er pink. Og luksusbilen er gul. Så der er, hvad vi snyder, hvad der var lige for en farve. Gul. Jamen, så lad os gøre det. Og så skal vi lige putte den på.
luxury at så lave fire budgets. To mid-range. En expensive, og jeg skal jo ikke lave for mange. Så lad os bare holde den til det. Og så putte den på, det er også en expensive. Nej, forkert, en luxury. Hvor var det? 3-2-2-3-2-1-1. Lad os sætte den på 4-4-2-1-1. Og lad os lige tjekke. Det er så god. Luxury er god. Mangler centrallås. Add til køb, så skal man putte, altså det vi mangler, altså det der kræver ikke noget, men du kan se de har det så. Centrallås er normalt på expensive. Centrallås, læderinteriør. Put det på køen. Og så lad os lige save. Og lad os køre. Sæt der en budget, laver den så op. 4-2-2-1-1. Så har vi alle, men det er jo så bare snyd, det er lige meget, så det er fint nok, at nogen der gider at købe en luksusbil, som er samme som en budgetbil. Det er jo nok den fejl, jeg har gjort, måske jeg ikke har bare gjort sådan noget. Lad os se, hvad der sker med det. Og der er en masse videoer nu, der skal offentlig.
14. 14 danske videoer. Og hun bedst. Så, nu ikke sidder og råbe. Ikke sidder og råbe hen til mit kamera der. Når jeg sidder med mit skrivebord, så nemmer jeg sidder og gør det færdigt. Så der er midrange. Lad os lige vente, så der kommer sådan en luxury. Altså det kan blive fedt for at sælge sådan en sedan til 110.000, som burde koste 30.000. Hvis vi kan sælge et par stykker af dem, så vil det være super godt jo. Tre er røde midrange. Så der kommer en expensive næste gang. Altså det er den der kommer næste gang, det er ikke den der ligger nu. Det der det er en midrange, næste er en expensive. Biler. Så der kommer en luxury, den gule, næste gang. Det er en expensive. Så når den skifter til en budget, der er den der. Der er en luxury, lad os følge den. Lad os følge den ned til slutningen. Men det er jo lidt snydt, det er jo lige meget. Der er jo et computerspil, det vil være super godt at sælge sådan en for 110.000. Så bare skulle koste 30, og så tjener jeg jo helt vildt, jo. Tjener jeg jo